Og det er så spredt, og specielt rigtig mange junior, synes jeg er så dejligt at se. Det er virkelig noget, vi har brug for, at I bare kommer ud og viser alle de gamle, hvordan det her det skal skæres. Og så må vi så se, når jeg kommer til fakta, om det så er holdt stik, at I har slået til. Men i hvert fald så håber jeg, at I alle sammen har haft en fantastisk fornøjelig dag og fanget en masse fisk herude. Jeg kan da i hvert fald personligt sige, der hvor jeg stod, der mangler der ikke fisk, men der mangler en masse centimeter. Det ved jeg ikke, om I har den oplevelse, yes. Fordi jeg har som klokken er jo 4, jeg tænkte, det kommer der ikke snart nogen, så jeg kan få vejet dem ind. Men der er der blevet vejet nogen ind, der er blevet vejet 2 ind, så det er da super. Yes. Og hvad siger du? Nå. Men det her, det synes jeg simpelthen, det borger simpelthen for sådan i fremtiden, at sådan den 1. maj her, eller en gedepremiere, at jeg synes, det viser som om, at interessen for gedefiskeri i vores søer og kanaler, den er faktisk rigtig stor. Det glæder mig rigtig meget. Det gør det. Vi har haft et par år, hvor det var sådan lidt nede i en bølgedal. Jeg ved godt, det er sådan noget med konfirmation og sådan noget den her tid, men det er dejligt, at I alle sammen har givet tid til den her dag. Og man kan jo sige, ham der nederst op, har der i hvert fald været med os. Det kan vi da vist ikke være uenige i. Så i hvert fald tak for jeres fremmøde. Det er super. Jamen, det vi jo sådan set også har brugt dagen på, det er jo også at kæmpe lidt om den fætter her, den nye pudsede Morten. Ja. Og, Morten han har jo simpelthen været så uforskammet at sende sådan en eller anden sms om, at han regner med at kan tage den med hjem igen. Og hvad ved jeg? Alt sådan noget. Nu har Morten selv vejet ind i dag. Det gør han næsten altid. Jeg ved ikke, hvad han gør, men det gør han. Men der er vejet 2 ind. De er rigtig tæt på hinanden. Det er ikke jordens største, men de er meget fine, meget flotte. Jeg kan i hvert fald sige, at der er fanget geder i dag, som vejer næsten 1 kilo mindre end den her på samme længde. Så det fortæller dig lidt om, at de er sådan fornuftige. Det var en hjemmebænds fordel, og det bliver jo så. Hvad siger du? Det er en hjemmebænds fordel, så. Jo. Men, så jeg kan jo ikke sige, at der er nogen på 3. pladsen. Det er I alle, egentlig, et eller andet sted. Men vi har i hvert fald en anden plads. Og den tager jeg lige af. Og andenpladsen, det er jo sådan en dejlig fin æske. Den vil jeg jo rigtig gerne selv have haft. Men det var jeg ikke dygtig nok til. Eller heldig nok til. Men andenpladsen, den går til en gede på 71 cm. Det var klar over mål. En helt centimeter over mål. 2,42 kilo. Og det er en af vores junior. Det er Simon Jørgen. Kan vi se ham heroppe? Og nu fik jeg jo sagt, at Morten har fanget en igen. Og på den sms, der stod der jo rent faktisk, at nu må han hellere få pudset den, så han kan tage den med hjem igen. Og det er ikke nogen bare kontakt. Det har han faktisk, det har han lovet, og Henrik, jeg kan godt blive høre på det. Men de 2 geder var rigtig tæt på hinanden, men Mortens gede, vi er faktisk nede og regne halv centimeter her, når vi er dernede. Så vi satte en halv centimeter. Mortens gede, den er 71,5 og 2,61 kilo. Morten Bergsen. Og for god ordens skyld skal jeg sige, at det er ikke en af vores junior. Men du behøver egentlig ikke sådan en. Du kan vise, du kan. Men tillykke med det alligevel. Det er jo fint. Og det var godt, du pudsede den. Du får jo selv brug for at holde det lige det næste års tid. Ja, det er jo det. Så, tillykke med det, Morten. Tillykke. Hvis jeg lige kan låne alle dem, der har vundet præmier i dag, så lige tage et billede